podcasten sammen, og hvem kommer til at have en video, dagens video er en udvideo. Men jeg skal også danse, jeg skal jage en jer danse. Jeg jagede jo en jer danse for et år siden, i sommer sidste år. Den synes jeg var rigtig sjov jage. Der var også mange gange, der kunne jage den. Den synes jeg til en grease dance. Ja, den var meget sjov at danse. Og vise jer, fordi det var en, jeg havde hjertet dans, og jeg ønskede ikke den dans og sang. Så nu vil jeg vise jer en dans, som jeg helt tænker har fundet på. Ja. Nu tænker jeg, at jeg vil lave en dansevideo, fordi for det første så synes jeg, at de sov. Og for det andet så nyder jeg at danse. Og jeg tænker nok, at mange flere af de her typer jeg danse, når vi kommer ind i sommeren, hvor det bliver varmt. Lige nu er det lidt koldt, kan jeg godt mærke, men jeg havde ikke andre idéer, fordi mig og min kæreste nåede desværre ikke at finde en video i går. Som vi havde endda sad for at vente det, men ja, så jeg er ked af at skuffe jer, som der havde håbet, der kom en video op med ham. Så derfor kommer en dansevideo op i dag, så hvorfor jeg synes, I er så godt. Hvis vi danser til en dans, eller en sang, der hedder Du ved det godt, det er fra Far til Fire og Unge Sofa finder tilbage. Det er en sang, jeg synes er rigtig god, en der gør mig glad. Og jeg danser den til dans, den dans, jeg selv har fundet på. Og så synger jeg med. Jeg kommer an til virkelig godt i humør, så jeg håber på, at I også kommer i godt humør, jeg hører den. Ja, og hvis I ikke har set den første episode, så jeg den op, men så kan jeg også lige forklare, hvad jeg gør inden. Først så viser jeg trinene, trin for trin, så langsomt, hvor jeg forklarer dem, hvad man skal gøre. Og så efter det, så sætter jeg musik på, hvor man hører musik, og jeg danser. Og så forklarer jeg, hvad jeg gør, imens jeg danser. Og så til andet sidst, så sætter jeg den på for tredje gang, men der tigger jeg ikke noget, og så danser jeg dansen. Så den skal danses i det rigtige tempo og det hele. Og så kan I bestemme selv, om I vil gøre den, om I vil danse med, eller om I bare vil se videoen. Og hvis I vil gerne, så kan I selvfølgelig se den her video om og om igen, indtil I kan den 100. Jeg er selv meget stolt af den her dans, og jeg glæder mig til, at I skal gøre den og se den. Ja. Og jeg må også vise jer mange flere danser, som jeg enten har gjort, eller sådan har gjort. Jeg begynder at gøre flere og flere danser selv, for jeg synes, det er meget hyggeligt. Men ja, den her dans er også en meget simpel dans. Trinene gentager så mange gange, så den er meget nem at huske. Og meget nemt at gøre. Så hvis du er nybegynder i at danse, så er den her dans en meget god start. Så jeg tænker bare, at vi starter med vistrinene. Først så går vi rundt i en cirkel her. Det er jætsværdigt, hvis man er nybegynder. Man kan godt få kære i det. Først så tager man venstre fod over sin højre. Og så tager man højre over venstre. Og står man normalt. Så højre bagved venstre. Og venstre bagved højre. Og står normalt. Og så gør man bare det flere gange i træk. Men så kan man gøre det hurtigere og hurtigere, hvor bedre man bliver. Og det går helt hurtigt i dansen, skal jeg bare sige jer. Men når man kan den, så er det bare meget nemt. Som jeg gør nu. Yes. Det er bare sådan her, så gør, når I danser den. Og det gør man så nogle par gange. Indtil han lige pludselig synger noget andet, så tager man arm op. Tager den ned til brystet og gør sådan her, hvor man siger sådan nej-agtigt. Så tager man venstre arm op og peger. Så drejer man rundt. Drejer mod højre først. Kapper tilbage for sin pas. Gør hjertet. Så drejer man mod venstre. Kapper bag for sin pas, laver hjertet, og så peger man ned i jorden, og laver nej igen. Og så laver man det her med armene. Der er ikke mange trin, men det er heldigvis nogle af de samme. Og så laver man vist den her igen, som peger ned. Og så når man til det, hvor man siger, at gå rundt i cirklen igen. Altså, hvis jeg er lidt forvirret og lidt usikker, så har jeg svært ved at huske dansen uden musik. Så jo, jeg kan selvfølgelig godt danse den, eller sange udenad. Men jeg har lidt svært ved at huske dansen uden musik, for jeg kunne danse den med musik. Men jeg gjorde den her og går rundt i cirklen igen. Indtil man når det igen. Med brystet siger nej. Den anden arm peger på dig. Og så drejer man rundt igen. Nu ser jeg ikke vand. Og hjerte. Og drej rundt igen. Så jeg gjorde hjertet. Hjertet gør man nogle par gange, så I ikke lige ved det. Så ikke bare nogle ja, det er sådan cirka. Ja, og så kommer det her igen. Og det her. Og armene. Og par ned igen. Yes. Så kommer der et svært sted måske,
og vi kan ikke gå foran de cirkler. Men imens vi går rundt i cirklen, så går vi det langsomt og tager armene med, fordi så kan man være et stykke, hvor man kan høre noget guitar. Og så skal man bevæge armen, tage armen op, når man hører gitaren. Det er lidt større for kar, men så det passer til tempoen og gitaren. Den spinder. Godt for YouTube-vært, og man siger det efter, men ja, det gør man så. Indtil at tempoet går lidt stærkere, og så hopper man, tager armene op i dem, indtil omkædet kommer, hvor man drejer rundt. Jeg ved ikke, om jeg har sagt, at man drejer rundt i omkædet. Og hjerte. Og tilbage. Og ned. Og nej. Og så står jeg med rundt igen. Og jeg bor rundt her tid. Det tager jeg normalt, ikke så? Og nej. Og ned. Og så er den vi slut dansen ind af sangen. Og ja. Og jeg vil også lige hurtigt sige, inden jeg sætter musik på. Jeg har testet med musikken og mikrofonen, om man kan høre både musik og mig, når jeg har musik på. Og det kan man det godt, heldigvis. Musikken audio var ikke kendt, håber jeg. Jeg har testet, og man kan godt både høre mig og musikken. Og med musikken har jeg sat mikrofonen op til højtalerne. Altså den anden, jeg har to jo. Og det virkede, jeg havde ikke regnet med, det virkede, men det gjorde det. Og så kan man stadig høre mig. Det håber jeg fungerer, og det lyder bedre end det er sidste år, der brugte jeg jo min videokamera hos inde i højtaleren, men der skulle man høre højtaleren og mig inde i samme mikrofonen og samme lyd. Og der overdøvede musikken mig, så man kunne ikke høre, hvad jeg sagde, når jeg der skulle vise trinene, mens der var musik på. Så nu håber jeg på, at det fungerer. Så ja, nu sætter jeg musik på, og jeg håber på, at I kunne følge med, og det gav mening, og jeg ikke kunne virkelig få meget med trinene. Men nu håber jeg på, at I kan have det med noget musik. Ja, så må I se den her klip om igen, hvis I ikke har den helt endnu. Men nu sætter jeg musik på. Gå rundt. Du kan mærke det i dit indre, som om hjertet siger stop. Som om alle stjerner tindrer inderst i din krop. Sig nej. Lær den, der synes, at det skal ikke. Hvad er det lige, det der sker nu? Hvis bare du højre arm op. De ord min mor hun sagde til brystet. Mig glemmer og jeg nok aldrig. Du ender ikke hvad der rammer dig. Og drej imod højre. Og selvom verden kan. Vejer stille rum, og hjerte. Så banker hjertet så dit næsten gør ondt. Drej imod venstre. Og du ved ikke godt, du ved ikke godt, når lynet står ned. Nej, sige nej. Du er ikke i tiden, når lønnen står ned. Og pej ud. Og pej ud. Og armene. Og pej ud. Og armene. Og pej ned. Og så er korn i cirklen igen. Næsten hele gået i stå. Som om alle sat til siden, så hjertet kan forstå. Og sige nej. For aldrig har du følt dig så forvirret som nu. Du kan mærke det hele tiden, så spørg du. Høj arm. De ord min mor hun sagde til mig. Sige nej. Det må jeg nok aldrig. Du venstre ender ikke, hvad der rammer og pej. Dig. Og drej mod højre. Selvom verden vejer stille rundt. Og hjerte. Så banker hjertet, så dit næsten gør ondt. Og drej mod venstre. Du ved ikke godt, du ved ikke godt, når lynet står ned. Og pej ned. Nej, du er ikke i tiden, når lynet står ned. Og pej. Og amme. Og pej. Og amme. Og pej ned. Og pej. Jeg ved ikke, om det er langsomt tempo. Og husk at lytte til gitaren. Dagen har blå himmel, og næsen helt i sky, og du kan næsten nå hit dig op. Og drej rundt. Stille rundt. Og hjertet. Stille rundt.
Og drenge i hovedet. Og pege ned. Og sige nej. Og pege ned. Og pege ud. Og armene. Pege ned. Ja, ud. Og pege ned. Og ud. Og så dansen færdig. Og jeg undskyld, hvor mange gange. Der var nogle trin, jeg ikke lige havde vist jer, som der lige skulle med, som at man skulle pege, mens man drejede rundt der, og ja, der var lige også nogle flere steder, man skulle gøre det her, og ja, undskyld, jeg ikke fik det med, det var sådan nogle små detaljer, jeg ikke lige huskede jeg også godt. Men når man danser, så kommer man jo i tanke om, hvordan dansen jo er, fordi der er musik på. Men jeg håber på, at I kunne finde noget i, men jeg havde jo ikke vist jer det vigtigste. Men ja, hvis I ikke kan den helt endnu for nu, og nyt så til at være musik på, uden at se noget, og det kommer til at være rigtigt. Så se I de første klip eller trin nogle par gange, indtil I finder jeg katten, og så skruer den tilbage hertil, og når man stikker på den. Så kan I selv finde sangen, den hedder bare, du ved jeg godt, og så søg frem til 4 år, og så får jeg tilbage. I kan sange tænde den på YouTube, og så kan I selv øve jer, når I har hjerten nu i udad. Nu tænker jeg, at jeg sætter musik på, og så siger jeg noget uden. Og nu skal I tænke på, at jeg bruger noget mikrofon på, så hvis jeg kommer til at synge med, så kommer man til at høre det. Bare så I ved det. Nu sætter jeg musik på igen. Du kan mærke det i dit indre, som om hjertet siger stop. Som om alle stjerner tindrer inderst i din krop. Og aldrig har du følt dig så forvirret som nu. Hvad er det lige det der sker nu? Det spørger du. De ord min mor hun sagde til mig, dem glemmer jeg nok aldrig. Du aner ikke hvad der rammer dig. For selvom verden peger stille rundt, så banker hjertet sådan. Næsten hele gået i stå, som om alle sat til siden, så hjertet kan forstå. For aldrig har du følt dig så forvirret som nu. Du kan mærke det hele tiden, sådan spørger du. De ord min mor hun sagde til mig, det glemmer jeg nok aldrig. Du aner ikke hvad der rammer dig. Lidt svimmel, en sommerfugle vrimmel har taget bolig i din krop. Dagen har blå himmel og næsen helt i sky, og du kan næsten nå helt derop. For selvom verden drejer stille rundt, stille så banker rundt. Så var jeg på jer hjertendans, hvor vi tjekker hjerten nu, og ser videoen om igen, indtil I kan den.
fordi den er ikke så svær, og den er meget god til at finde ud af nye. Jamen så, ja, jeg håber, at I kunne få at kigge den her video. Smid mig gerne i jakke, så godt vi se mange flere dansevideoer, når jeg har dansevideoer. Jeg vil meget gerne lave mange flere, fordi jeg synes, det er meget sjovt. Og jeg lover og lave mange flere til sommer, hvor jeg både viser danser, jeg har hjert, der er gik dans, eller danser, jeg selv har fundet på. Fordi jeg begynder at lave flere og flere danser, som jeg. Hver gang jeg hører en sang, så prøver jeg på at lave en dans i mit hoved. Og hvis jeg synes, den er god, så kan jeg godt finde på at lave, prøve at danse den. Den er rigtigt. Og ja. Og hvis jeg synes, det er en dans, jeg sådan står en dag og giver mening, så vil jeg selvfølgelig vise den til jer og hjerten. Men ellers, jeg håber på, at vi den, og jeg håber også, at vi går ned og abonnerer til min kanal. Som er rigtig glad, støtte mig. Og så vil du også meget nemmere kunne finde mine videoer, og se dem som en af de første, og en sådan noget. Men det kun, du kan kun det, hvis du ikke abonnerer nu. Så hvis den er rød, så gør den grå, fordi det vil gøre mig rigtig glad. Men ja, jeg håber på, at I har en god påskeferie. Nu er påskeferien sådan snart slut. Der er 3 dage tilbage, så jeg håber på, at I får nyt de sidste dage. Måske også for nyt vejret. Solen skinner, og virkelig smukt vejr. Og det er bare solen, der kan hende påskeferien. Det er helt sindssygt, og det er dejligt. Så nu er foråret den lige kommet. Så det er rart. Jeg håber også, at I får hygge hjemme med familien. Eller har fået hygge hjemme med familien. Yes. Jeg håber bare på, at I har det godt. Det er Brianne, han er også en grundsvind. Og sødvand på Ben og Sankeren. Vi ses på mandag, hvor det er sidste dag i påskeferien. I kan finde jer med nogle ting, kunne ønske så. Jeg håber på, at I får god weekend og fortsat gode påskeferie. Vi ses i bedste. Hej hej. Jeg håber på, at I har hjertet noget. Hej, elsker jer.